Sabine, hvor lang tid har du spillet discgolf? Jeg har spillet i 5 år nu. I 5 år? Ja. Og hvor mange år har du spillet konkurrencer? 3 med den her sæson. Og du er med til EM nu for første gang. Altså, jeg har jo hele tiden gået og troet, at du var en, der havde spillet discgolf i lang tid, og så en af en årsag, jeg aldrig havde været med til EM og sådan nogle ting der, men... De første 2 år spillede jeg Aalborg Open hvert år, og det gik virkelig dårligt. Og så tog jeg konkurrencer, og så nu står jeg her, og det er super fedt. Og hvad er du ind på? Du var med i kottet, ikke? Jeg var med i kottet, lå på 9. før i dag, og endte på en 11. plads. Simpelthen, det er så flot. Tak. Det er helt vildt.